Fremtidens folkeskole. Hvordan ser den ud? Professor og uddannelsesforsker Sir Ken Robinson siger, at uddannelsessystemer for tiden reformeres verden over i et forsøg på at finde mere tidssvarende og bæredygtige uddannelsesmodeller. Samtidig påpeger Csikszentmihalyi, der er kendt fra flow-teori og positiv psykologi, at vi allerede i skolen skal lære at tage ansvar for vores handlinger og blive gode til at samarbejde, hvis vi vil sikre planetens fremtid. Hvordan mener du, at fremtidens folkeskole bør se ud, og vil du være med til at bidrage til udviklingen af den? Så følg med her. Den 15. september 2011 mødes folk fra øst til vest med passion for udviklingen af folkeskolen til en 3-dages workshop. Et kompetent team af facilitatorer vil guide dig og de andre deltagere igennem hele forløbet. På workshoppen har du mulighed for at udveksle erfaringer og blive inspireret af andres praksis, reflektere og gå i dybden med pædagogisk praksis, samt udvikle nye måder at lære på, der efterfølgende kan implementeres hjemme. Workshoppens metoder bygger på anerkendelse og motivation, værdsættelse af diversitet, tillid og tryghed, dynamisk samarbejde og kreativ idéudvikling. Dette kan lede til innovative løsninger og ny forbedret praksis. På workshoppen får du træning i at rammesætte og facilitere. Du bliver bekendt med metoderne fra både et deltagende og faciliterende perspektiv. Dette styrker muligheden for at tage metoderne med hjem og implementere dem i dit daglige arbejde. Workshoppen er for alle, der vil bidrage til fremtidens folkeskole. Mogens Dam, June Krohmann, Susanne Simmer og Nina Vedendal har allerede meldt sig til. Og de håber også, der kommer folk fra forvaltningen, læreruddannelsen, nogle forældre, folk fra kommunen, politikere, Danmarks Evalueringsinstitut, elevråd, Danmarks Lærerforening, SFO-pædagoger og selvfølgelig flere lærere og skoleledere. For det er vigtigt, at alle stemmer er repræsenteret i udviklingen af fremtidens folkeskole. Vi håber, du kommer til september.